karriere? Hvorfor opfattes det som selvoptaget at tale om sin karriere? Hvis nu man føler, arbejdet er mere end et job. Hvis nu man definerer sig selv igennem det, man beskæftiger sig med. Fordi man rent faktisk kan lykkes med at lave noget, man brænder for. Hvis nu man synes, arbejds- og familielivet er lige vigtigt. Hvis nu man føler sig som et rigere menneske, netop på grund af sit arbejde. Hvorfor så underspille tilfredsstillelsen over, at man har formået at skabe sig en karriere? Det nye Berlingske. Umage betaler sig.